end en Hendrix. Det her, det er en sofa på hjul. Ja, det er godt nok. Men det kan godt se, det er godt. Og så er diesel, ikke? Ja. Det er sådan en dejlig ved en baghjulstrækker. Ja. Så kan man da få lidt sjov ud af en regnværsdag. Ja. Sindssygt. Den kan man sgu da rimelig godt til, den bimmer her. Han har da været svært ved at stikke af ham Morten i Audi. Men der ser, når det går lige ud. Ja. Det er sådan meget behageligt at køre rundt i. Ja, det er jo bare... Rundt og... Du skal bare have kaffen med, ikke? Det er lige præcis. Lige købe på starteren. Ja. Ja, sådan bare afsted. Ja, stiger afsted. Du har set med godt nok kontrol over den bil. Tak. Jeg kan passe på, hvad du siger, når jeg lige sætter den i hånden. Ej, det var sæt chip. Det kan lidt luft der, det værst. Ja. Det er god motion. Det er lige airconen på, så ikke dukker. De står fandme fast i dæk der. Det er helt vildt. De her løg, tænker du? Ja, jeg synes, de står da meget godt fast i regnvejr. Altså, set lyset af, hvor koldt det er, så gør det fint, men altså, altså, der er jo 3 gange mere greb, når det er tørt, ikke? Ja. Men de fungerer jo, kan man sige. Det er jo ikke ligesom et sliks, der bare er dødt, kan man sige. Nej, der karter man bare rundt. Ja. Men kan du bruge de dæk som hverdagsdæk også? De er godkendt til det, kan man sige. Okay. Det er jo som et... altså, de er... Gadedæk. Hvad siger du? Det er et gadedæk. Ja. Altså, jeg vil ikke selv køre med det som et gadedæk, men du kan sagtens gøre det, kan man sige. Okay. Og hvis du bor et sted, hvor der ikke er specielt meget regn, og det er sjældent, der er specielt koldt, så er det fint. Okay. Problemet er bare, at Danmark kan der godt være nattefrost, og sådan, du ved, ikke? Og så er de ikke så gode. Nej, okay. Mange lige 300 heste, så kunne vi fange ham. Ja. Ja, man kan tydeligt se, at det er på topfarten, den mangler i forhold til Audi. Ja,
fed, den er aflig der. Det er helt hjernedød. Ja, den går godt nok godt. Ja, det gør den. Har du prøvet den? Ja, jeg var med ude for et par stints siden. Det var en oplevelse. Ja. For satan. Nærmest naturstrid i det, ikke? Ja. Jeg synes, den måde, den bare bygger ladetryk sådan der, det er fandme imponerende. Ja. Og så en fed lyd for en 5-cylinder, ikke? Ja, lige præcis. Når den skifter gear med den der DSG-gearkasse, og når den smider alt ladetrykket, at den uden luftventil siger BUM! Ja. Det var jeg fan af. Ja, det var vildt. Men okay, 3,5 til 100, eller hvad fanden det er, ikke? Ja. Se det også hurtigt. Meget kontrolleret drift. Jeg har prøvet at få en tur i en Skyline Man til Henriks, som blev brugt til drift. Ja. Og det var jo sådan noget, man blev kastet rundt og sad med hovedet op i vinduet. Og det er sådan meget, i den her, det er som du siger, det er en sofa. Det er en taxa, ikke? Det er meget sådan behageligt. Mangler bare taxameter og Amagerøbo taxa, ikke? Men det er også det, der gør den lidt, altså... lidt mere tricky på en måde, at du godt kan falde lidt i søvn i den, ikke? Fordi det hele er så dovent og langsomt og dvask, ikke? Ja. Hvor man i en normal trackday-bil forventer en mere kontant undervogn og... Du får mere kommunikation tilbage med, hvad fanden sker der, hvornår den mere med skab, og hvad sker der, og... Ja, hvis du skal drifte den, så når du har spærre på, ikke? Ja. Så spiller den på begge baghjul. Ja. Den her spiller jo kun på det ene og sådan noget, ikke? Så det hele er, sådan, det er mere sådan slasket, ikke? Ja. Det er jo skide godt, når du kører ned ad den tyske autobahn og sådan noget, ikke? Ja. Men det er klart, på en bane, der er det ikke det samme, ikke? Nej. Men jeg synes sgu da gør det da godt. Altså, standard bil, ikke? Ja. Det er chippet og som andre dæk selvfølgelig, ikke? Men ellers. Men en 3 med 450 hest, det kan vi dog ikke klare i regnvejr. Nej. Okay, det er ikke i tørvejr. Og hjulstrækket til hjælp, så. Nej, han må også køre det i tørvejr selvfølgelig, ikke? Ja.